I kom så der, puha, der var herude, hva? Og ja, nu er... Nå ja, Rita, stop, stop. Ind med dig. Gå ind med dig. Kom, kom, kom. Åh, du blev beskidt der, beskidt. Sådan, ja. Godt. Også de sidste er der. Rita, ti stille. Rita, kom her også. De må gerne være derovre. Ja, det må de. Herude der, kan I se.